velkommen til. I dag skal vi spille Bed Wars ind i Fortnite. Reglerne er simple. Alle hold har hver deres sø, hvor der står en seng, de skal beskytte. Det gælder om at ødelægge de andre senge, så holdene ikke kan respawn mere. For match kan man købe bedre våben. Rundt omkring kan man samle diamanter og mønter op, man skal bruge for at opgradere tilbage samt købe endnu bedre våben. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere, det gratis, så kunne være mega fedt. Husk at bruge kogonen, det er items, som det vil sætte enormt meget stor pris på, og lad os selv bare komme i gang med videoen. Og vi vælger altså at det gule hold her, og som vi ser derovre, så har jeg altså fået 33 wins på det her map her, så jeg har spillet en hel del. Nu skal jeg altså vise jer, hvordan jeg selv kan få et win. Så det allerførste, du skal da altså slå på det her træ her, sådan så vi jeg kan få nogle mats. Vi kommer hen til diamanterne. Nu har vi altså 205 mats, det er fint nok. Og skal vi faktisk bare afsted til de diamanter derovre, som vi kan se. Og der er et andet hold, der også på vej hen til. Han var lige ved at skulle gå ned, ham der, min mate der. Ej, min mate døde. Det var ikke så godt med den. Altså, nu har vi da en shotgun og flint nok. Og vi fik også samlet en diamant op. Og så en anden rigtig god ting at gøre, det er altså at slå deres spils væk. Fordi så skal de bygge over en til gang. Så lige jeg skyder dernede. Hey, den skal lade. Og så. Og sådan der. Så skal de bygge hele vejen igen. Og det har de altså ikke lyst til. Der var en til diamant. Og der skal altså have samlet 4 diamanter. Så skal vi være i noget tid nu. Du er cracket derovre. Jeg satte altså som sagt en seng i hver base her. Altså dem, så skal jeg rundt og smadre for at vinde spillet. Og lad os lige tage den her diamant der. Og skal vi ellers bare tilbage igen, for nu har vi altså 4 stykker, så kan vi opgradere vores base. Og herover der er andre upgrades, man kan lave. Men det første, vi skal gøre, det er altså at gøre sådan, så vi kan få sten. Så nu der kan vi altså slå på den her, så får vi sten i stedet for. Sådan er det fint nok. Så køber vi altså lige en bedre AR. Så kan vi også lige tage nogle minis med, fordi det er altid meget rart. Og fiskene der, dem vil vi også gerne med. Lige få poppet Big Seal. Og inde i vaulten, der er nogle helt bestemte ting, man skal købe, som kan at hjælpe med at vinde spillet. Så mangler jeg faktisk kun den sidste ting, og det er altså jeg flere skud, fordi jeg har kun 60 skud til vores AR, kan jeg se. Jeg selv lige få købt sådan en god chat. Og så det næste her, jeg plejer at gøre, det er altså gå ud til midten herude. Der kan jeg se, min teammates, de er altså også vej hen. Så det er rigtig godt. Og lige connecte dernede, sådan, så det kan lige så nemt at skyde ud. Og her, der kan man altså få de her mønter her. Og der også ser jeg som Layman spawner. Det var perfekt timet, fordi det kommer faktisk ned nu. Jeg bygger lige nogle ramper op. Så kan vi altså skyde dem derned. Det kommer de virkelig ikke til at synes om. Og lige skyde ned derover. Jeg skal altså have 5 skud. 1, 2, 3, 4, 5. Så falder det også ned. Så Layman, den burde komme lige om lidt. Ja, han har den derovre. Okay, super. Så skal vi så lige tilbage og hjælpe ham med at komme helt over. Det klarer måske meget godt. Han har altså impulser. Det er virkelig smart. Så kan vi altså blive herude og få frem de der mønter der. Nu får man altså 10 mønter. De her tre her, de spawner altså igen, så når vi har slået dem, så kommer de tilbage igen. Ej, jeg tror vores mate døde her. Så kan vi altså lige få skammet af sådan der fra alle sammen. Og få skudt dem her ned. Sådan der. Så bliver deres. Jeg bruger også skudt ned. Jeg kan se, at vi har 4 skudder, det er altså det, vi skal bruge for at købe det første item i den der vault der, som kommer til at hjælpe os en hel del. Fordi når vi først har fået den, så kan vi altså bare flyve rundt. Det må du godt lige lade være med, for jeg skal altså ikke dø her. Det vil virkelig ikke være godt. Så her har vi altså fået åbnet vaulten. Så smider vi den der. Men så er det altså den her til 50 mønter. Den køber vi. Den er sindssygt god. Så kan I se nu, der mangler vi faktisk 2 af de der diamanter der. Og så er det 12 og 16. Og det er altså derfor, vi skulle have den her. Så kan vi nemlig bruge den til at komme derover til. Så hvis jeg bare bygger sådan her højt op nu, så tager jeg sværet frem. Yeah. Så kommer vi sindssygt nemt herover. Så kan vi altså mønterne, lægge mønterne, diamanterne endnu hurtigere. Og så lige husk at slå deres ting væk. Fordi vi er ikke interesseret i, at de skal komme over til os. Vi har godt nok bygget metal, så det er ikke helt nemt. Vi kan altså redde os selv sindssygt nemt, så vi kan altså bare skyde efter mig. Der har vi flere diamanter. Jeg vil altså meget gerne fight dem mere. Det skal de være så velkommen til. Nu kommer alle tre, kan jeg se. I vil bare ikke lade mig være. Det der juletræ der, det er så sådan pænt meget. Så det er meget godt, vi har minis. Og jeg tror, jeg hørte, der kom flere diamanter. Så dem skal vi lige ned og stumme gang. Så nu, der kan I se ud i højre side, der har vi altså 6 diamanter. Og hvis der vi falder ned og dør, eller jeg er en af dem for os, så mister vi altså al vores loot. Så man skal virkelig passe på, at man ikke dør. Han får 30. Jeg døde der. Det var bare det, der ikke måtte ske. Så det vil altså sige, at nu der har vi mistet alle vores ting. Vi skal faktisk lige rundt og have farmet noget guld igen. Fordi det kan vi altså ikke få endnu. Der skal vi altså bruge 12 diamanter. Det var en lille smule ærgerligt, at blive sniped der med den. Det kan altså ske, man skal virkelig passe på. Og sådan der, så tror jeg, at vi er klar igen. Så det første, vi skal altså lige at få 50 guld igen. Fordi det der svært er, det får vi altså virkelig brug for senere igen. Og den første base, jeg kommer til at nedlægge, det bliver helt klart den derovre. Og den får altså fuldt smadret lidt senere. Ej, der døde vores mate der. Vi har altså 62 mønter nu, så vi skal bare tilbage igen. Så vi køber altså det her svær en til gang. Og nu der kommer altså ikke til at dø. Det håber jeg i hvert fald ikke, fordi det vil ikke være så godt. Vi har faktisk også fået metal nu, kan jeg se. Så nu kan vi købe de der fisk der. Og de er altså meget bedre, så det er altså god at holde sådan 6 stykker af. Så der er det væk med minis og floppers. Fordi de her, de healer altså langt hurtigere. Lad os se, vi skal tage rundt og finde 12 diamanter. Det er bare at komme hen til dem. Det kommer til at gå rigtig stærkt. Der var allerede 6 diamanter. Så er det tilbage igen.
Men altså, derfor det her svært, det bliver sindssygt godt. Og især til at fight baserne. Så nu mangler vi 6 mere. Så kan vi lige prøve at tage ind til deres base herovre. Bare lige for sjov skyld. Så laver vi lige så din her tunnel her, sådan, så vi kan gå tilbage igen, hvis der vi bliver skudt efter. De har altså, jeg gider sikkert et skjold på, som man kan se. Men ved de, jeg sidder her. Altså, ikke sikkert. Så hvis jeg begynder at slå deres skjold, så hvis der er altså liv, som man kan se deroppe i toppen. Ej, der er en. Op for 101. Det var et kill. Du har alt muligt loot, men jeg kommer altså ikke til at gå ind og tjekke det. Nu kommer der flere efter mig. Den så meget godt. Op igen. Okay, endnu et kill. Det er altså nu, det her svært, det bliver rigtig godt, fordi så kan vi bare tage sværdet. Og så bare flygte den her vej her. Så er vi altså væk igen. Nu har vi 4 diamanter. Åh, jæl. Så er det bare lige 2 mere, vi skal finde. Og det tænker jeg godt, vi kan få herovre. Så lad os se en gang. Der var 1 diamant. Så den næste kommer om 10 sekunder. Og når vi først har fået låst op for Kulerøg basen, så kommer der så til at gå rigtig stærkt. Så skal vi have et sindssygt godt våben til at tage deres seng mod med. Så går vi altså ind med dem. Så nu der kan I se, nu kan vi få mønter herop. Sådan der får vi altså 10 mønter. Og herover der tænker lige, vi opgraderer vores, hvad skal vi sige, shield boost, fordi så er vi altså mere liv. Så er vi endnu svært tage ud. Og det gælder altså, så længe man er i live. Så hvis vi dør, så mister vi det. Oh, han spiller der. Vi vil altså meget gerne fight. Rører du ned? Det var en trist måde at dø på. Vil du også ned? Kan du da godt komme? Jeg tror ikke, de kommer tilbage igen her, fordi at jeg da ikke lyst til at miste deres våben endnu en gang. Men ja, det man kan gøre, det er altså bare tage det her svær her. Og så bare, jeg flyver til midten, fordi det går så rimelig hurtigt. Der har vi allerede 20 guld. Der ligger der herovre. Der ligger der også 20 guld. Så nu har vi 62 i alt. Jeg mener faktisk, det er 75 guld, vi skal bruge. Okay, sådan der. Nu har vi nok. Og det gik sindssygt stærkt. Så er det bare tilbage igen. Vi kan måske lige tage herover forbi og samle diamant op. Jeg vil alligevel skal tilbage igen. Sådan der, der var 2 styk. Ja, der kom en ny en. Så har vi 3 diamanter, så det er bare ind med dem. Så skal vi ind til Vaulten nu. Og så skal vi så købe den der minigun der, fordi den er sindssygt god til at tage deres seng ud. Så mangler vi dårligt nogle skud, så altså bare at købe masser af miniskud. Så er vi snart fuldt skud. Har vi det omkring. Og så skal vi altså rundt og få de andre base ud nu. Men inden vi gør det, skal vi lige bruge 10 mere guld. Så kan vi gøre noget, der hjælper det. Ja, endnu mere. Vi kan altså gå herover til. Så den, der hedder Damage Boost. Den vil vi meget gerne have. Og så gør vi mere skade. Men lad os prøve at komme hen til den her base herover, fordi det virker altså til, det er dem, der bygger sindssygt meget. Så bygger vi lige sådan nogle her ramper her, så vi kan gå tilbage igen. Så bare lige et der hele vejen ned igennem. Så er vi altså klar til at fyre den af. Og der skal så bare skydes igennem nu. Vi prøver at se, hvor hurtigt det er, det mister liv. Det går altså sindssygt stærkt. Wow. Der er jeg lige ved at dø. Jeg fik også ramt juletræet for pænt meget. Så er altså bare lige at tage de her fisk her, fordi der healer man. Ja, sindssygt hurtigt, som vi kan se. Der var endnu et kæld. Jeg tror, du har en pump. Yes, der har du også. Så har vi altså et sindssygt godt våben. Du har også en skar. Så er altså bare hele tiden at finde en ny vinkel. Så bare skyde ned på deres seng, fordi de skal altså hele tiden beskytte den. Og der røg der skjold altså. Og det kommer de til at synes er så irriterende. Der var endnu et kæld. Så det bedste våben, der altså helt klart at bruge sig ind her, er minigun. Vi prøver at se, hvor hurtigt den bare kan laser sengen igennem. Så blev vi ramt sådan pænt meget. Vi får hele omgang. Og så tænker jeg faktisk, vi tager tilbage igen for lige at købe nogle flere fisk. Helt. Og så flyver vi igen. Og man kan altså sindssygt hurtigt komme tilbage igen, hvis man har det her svær her. Så hvis I er sværet og ja, den her minigun her, det er altså 2 af de bedste items. Så skal vi lige have købt noget mere healing, der har vi brug for. Så dropper vi skaren der, fordi så kan den blive liggende. Hvis den der, vi skulle dø, eller hvis vores teammate dør, så kan de altså tage den. Og der er allerede en seng, der går i stykker med den. Jeg ved faktisk ikke, om det er deres seng. Måske godt være med den. Lad os prøve at se en gang. Der er en NPC, der går rundt. Det er altså også en, man kan købe, men altså, den er rimelig nem at tage ud. Er det her base 1, fordi under mappen kan I se, hvor meget liv de forskellige senge har. Og altså en seng, der er taget ud. Så! Det er det vist. Det er hvad? Er det herinde? Og trods at deres seng er taget ud, så nu der kan de altså ikke respawn mere. De har sådan nogle her laser ind, og dem skal man altså ikke blive ramt af. Så tager man en skade. Hvad så? Yes, du døde. Og så kommer den person altså ikke til at spawn igen. Der er en til der. Det var endnu et kæld. Vi er nice nok. Så skal jeg bare flyve derind. Yes. Så tog vi altså 50 skade eller sådan noget. Men jeg ved ikke, om det kun var de to, der var der. Lad os prøve at tænke en gang. Wow. Det er det ikke. Den sad rigtig godt. Og der kom min mate. Det var det ikke engang. Men det er ikke så godt. Vi begynder så at få spist nogle fisk. Jeg tror bare, vi dem, der er taget ud igen. Så nu er der altså et hold mindre. Så skal vi bare rundt på de andre senge. Og jeg kan også se, at jeg har 13 diamanter, så dem skal altså også ned og aflevere. Og så tror jeg så faktisk, vi laver de der lasers der. Så har vi også dem på vores base. Og så en der fyr, der går rundt. Så en spawn guard deroppe. Og de her turrets, dem kan vi også godt købe. De der maskiner der. Og så har vi altså over 300 guld. Og der er en anden god ting, man kan købe. Altså de her armort væk. Fordi de her sindssygt meget liv. Og så er de gode til at bokse de andre ude med. Der kan vi altså købe sådan
af 4 stykker. Det var altså lige det, vi skulle bruge. Og så skal vi bare afsted til næste base. Og jeg tænker, at går til den dog, fordi de altså kun bygger 3. Altså ikke så godt. Og så tager vi minigunnen frem. Og skal altså bare sprays ned her. De er altså også skjoldt på deres seng. De har faktisk også en der armort væg. Jeg ved ikke, om I nåede at se den, men der er de altså også. Så går vi den her vej her. Og så kan vi gøre det andet smarte. Altså bygge de her tunneler her. Vi så hvis vi bygger dem, så kan vi stå i dem og så skyde deres seng fra en anden vinkel af. Oh! Så skal den bare have fuld smæk. Det var altså rigtig hurtigt med det der skjold der. Den her minigun her, den skulle altså igennem den der væg der. Og der røg deres skjold. Vil du push mig? Det er du velkommen til. Den er meget hårdt. Nice. Altså også kun en synd liv, så jeg skal altså lige spise nogle fisk her. Du kommer altså ikke til at hente dit loot så nemt der. Så gør vi sådan der. Vi så alt det loot, vi ikke skal bruge. Det ryger altså ned, og så kan de altså ikke få det. Så skal der bare sprays igennem. Wow. Den sad sindssygt godt. Og så, den har så lidt liv der seng. Au, de bliver altså ved med at pushe mig. Det forstår jeg ikke, men jeg bliver altså nødt til at gå tilbage nu, fordi jeg har ikke særlig mange liv. Og der skal bare, jeg flyver sig afsted nu. Så kan vi lige snuppe de der diamanter der. Der var 5 stykker. Det var tæt på galt det der. Det havde virkelig ikke været godt. Og speedboost, det vil vi meget gerne have. Så vi er endnu svær at fange. Og resten, de går dertil. Så skal vi bare bruge 6 mere, sådan altså. Jeg er fuld opgraderet. Så det eneste mangler altså bare lige at nå healing igen. Så er vi klar til at gå hen og tage den sidste base ud, fordi jeg tror, det er som inden. Jeg marker, han tog deres base ud. Og der har vi altså af de her 4 væk, som I kan se. Dem kan vi altså bruge til at tage de andre ud. Så hvis man sætter dem, så kan de virkelig bruge lang tid på at komme ind til en. Så lad os bare komme over til dem. Nu er en, der har guider vide på. Som er sindssygt lidt. Oh, yeah. Jeg skal bare hen til deres base herovre. Så skal jeg så bare skydes ned. Ej, der er en, der kommer op og vil fight mig. Jeg fanger dig. Den ser meget godt. Det var endnu et kill. Nice. Så kan vi bare skyde ned her på. Altså sindssygt nemt med minigunnen her. Bare lige få den der fyr ud. Det var endnu et kill. Ikke med dig. Må der en til. Okay, jeg er der on fire lige nu. Så det vi kan gøre, altså at spærre dem ud sådan her. Så se. Nu kan de altså ikke komme ud. Så kan vi bare fyre den her seng ned. Så skal vi bare lige holde øje med, at de ikke kommer igennem. Ej, der kommer de allerede igennem. Vent, der er en fit i den der. Okay, det er der ikke mere. Ramt. Altså, hvad laver du? Hvor er du damage på den der måde der? Der skulle altså flyve ind i mig sådan pænt mange gange. Nu kommer så til at jeg falder ned nu. Jeg kan se, at sengen har så lidt liv tilbage. Men altså den allersidste seng dernede, så har under 3.000 liv. Der er altså ikke særlig meget at gøre, hvis man ikke spiller sammen, fordi den her minigun her, den lægger sig totalt meget, som man kan se. Den ramte hårdt. Bare lige her seng væk. Okay, lækkert. Nu er alle sengen gået i stykker. Så det eneste, mangler nu, det er altså bare at skyde de her sidste personer. Og så er vi vundet spillet, fordi nu kan de altså ikke respawn mere. Der står en herinde. Så er der altså bare lidt flere personer, vi lige skal have fundet. Der er altså mange, de kan godt finde på at gemme sig rundt omkring, fordi de ikke kan spawne mere. Så kan vi lige bruge deres base og at købe nogle fisk. Ej, der vandt vi. Jeg tror, min teammate han fik fundet de sidste to. Okay, lækkert nok. Første forsøg, og så vandt vi altså. Hvis du kunne lide, Jonas, så skal give en kæmpe stor like, eller bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.